Jeg står her ved stedet, hvor en masse af det bedste danske comedy gennem tiderne er blevet skrevet, nemlig Casper Christensens skriveværksted. Anledningen er pressemødet for TV2's nye danske comedy sketchshow, der hedder Live fra Bremen, hvor Casper Christensen har samlet 5 af Danmarks sjoveste mennesker. Jeg har ventet på det i lang tid, og TV2 har trængt til det i lang tid, synes jeg, og nu gør man det. TV2 kaster sig ud i en fredag aften, som efter Vild med Dans bliver meget anderledes og meget ny, og forhåbentlig for sit skide sjov. Jeg har samlet et hold, og jeg synes, jeg har fået de bedste, jeg overhovedet kunne få, og det er også derfor, det går på et godt tidspunkt. Det har været muligt at få dem, som er allerbedst. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad konceptet er? Ja, det kan jeg godt. Det er jo store kodeord af live, og det er jo sådan ret nyt i Danmark, at man laver et live comedy show. Konceptet er et sketch show, det er live, det er usatirisk show, uden en egentlig vært. Der er 4-5 spillere, hvis man regner Lasse Rimmer med, og det gør vi. Det er hver fredag aften. Live fra Privatteatret i København. Det er et show, som er, det ved jeg ikke, 30-40 minutter kan vi godt lave, hvis I vil have det. Som tager fat om rollerne på det, der er sket i løbet af ugen. Ja, det er jo TV2 jo. Det er et sketchshow foran 600 mennesker, som samtidig bliver sendt i tv. Og det gør, at alt kan gå galt. Og det er jo også det, der giver den nerve, der skal til. Hvad glæder du dig allermest til? Jeg glæder mig til at arbejde sammen med de her drenge og piger, fordi jeg synes, de er super spændende, og det er dejligt, at vi er så forskellige. Jamen lige nu glæder jeg mig bare til at komme i gang. Altså fordi jeg tænker, at det der adrenalinkick, der kommer, altså det må der komme hver fredag. Vi er jo alle sammen helt vildt spændte nu. Jeg tror, det bliver helt sindssygt. Jeg tror bare, man kommer til at køre i et helt andet gear, end man er vant til. Nu gik Lasse Rimmer, inden vi nåede at snakke med ham. Kan du måske svare på hans vegne om, hvad han glæder sig allermest til? Jeg er åbenbart til at komme hjem, så vidt jeg kunne fornemme. Jeg glæder mig allermest til at skulle arbejde med det hold her, fordi det er sådan nogle, der har stået på ønskelisten. Er du sjov? Det er der nogen, der siger. Der er ikke nogen af os, der ved, hvad fanden laver. Jeg har før lavet live-fjernsyn, og jeg ved, hvor utrolig galt det kan gå. Det er ikke farligt. Det er bare spændende af helvede til. Det var da dejligt. Ja.